Hej og velkommen til. Forestil jer et gitter, hvor gitterafstanden både lodret og vandret er den samme. Kald det koordinatsystem, om I vil. Og så forestil jer, at vi på det gitter indlægger nogle simple polygoner på en sådan måde, at polygonets hjørner ligger på et af gitterpunkterne eller koordinatpunkterne. Det kunne for eksempel se sådan her ud. I det tilfælde, så findes der faktisk en rigtig interessant formel, til at beregne, på en let og overskuelig måde, arealet af sådanne polygoner. Og den kaldes for Picks formel, efter den australske matematiker George Alexander Pick, og den udgav han i 1899. Her har jeg lige forsøgt at tegne, hvad jeg mener. Altså, I skal se det her som værende et perfekt gitter, hvor afstanden imellem gitterpunkterne, vandret og lodret, er den samme, og her ligger en, en, en polygon indlagt i det her gitter med hjørnerne i gitterpunkter. Og så har vi Pix formel. Den siger nemlig, at arealet af den figur, eller den, det polygon, arealet, det kan beregnes som, og nu skriver vi den ligesom Pik, han præsenterer den, så skal jeg nok forklare, hvad det betyder bagefter. Øh, I plus B halve minus 1. Det er piksformel formel i al sin enkelhed, og vi skal nok kigge på nogle flere eksempler lidt senere. I, det er de gitterpunkter der er inden i figuren. B det er de gitterpunkter der ligger på øh, hvad hedder det borderen, altså på kanten af figuren. Så øh, det her det var det var på kanten, punkter på kanten. Punkter på øh, kanten, stregen, øh, hvad hedder det, perimeteren, øh, hvad hedder sådan noget på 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 stregen. Jeg skriver på stregen, så er vi med på hvad vi mener. Og det her, det er punkter inden i figuren. Punkter inden i. Ja, inden i. Godt. Hvis vi skulle prøve at bruge den form til at beregne arealer, den figur herover, og I husker igen, vi har samme afstand her mellem gitterpunkterne. De, øh, så hvis vi lige siger, så arealer, så skal vi have de, de gitterpunkter, der ligger inde i figuren. Der er kun én af det her tilfælde og dertil skal vi ikke halvdelen af dem, der ligger på stregen. 1, 2, 3, 4. Det er altså de punkter, som stregen rører ved. Så der er 4, det skal divideres med 2, og så kan der trækkes en fra. 1 plus 4 halve. halve, det er 2. 1 plus 2, det er 3 minus 1, det er 2. Så arealet af den her figur, det skulle være 2. Nu er det jo en, øh, en trekant, og øh, den ved vi jo godt, at vi kan beregne som, hvad hedder det, grundlinjen her, hvis vi siger, at det her det er vores grundlinje, gange højden, højden er den, vi har her, og så øh, halve, en halv af det. Så hvis vi prøver at se, hvad areal vil give med, med, den her traditionelle, helt øh, almindelige arealformel for en trekant, så hedder den jo, at A, arealet, er lige med en halv højde gange grundlinje. Der står en halv her, det ser godt nok ikke særlig pænt ud. En halv højde gange grundlinje, så en halv, og hvis det her det er grundlinjen, så er den 1, 2. Der er 2 her imellem. Jeg har jo angivet afstanden mellem punkterne til at være 1. Så der er 2. En halv gange 2 gange, øh, ah, det er så højden. Højden er 2, og grundlinjen er også 2. Det var det, der forvirrede mig lidt. Så en halv gange 2, det er 1. Gange 2, det er 2. Så piksformlen den virker faktisk. Men jeg synes, at vi skal prøve at se på nogle flere eksempler, og der kan vi jo passende kigge på de eksempler fra det der billede, jeg havde lige før. Her er de figurer, I så tidligere i videoen. Det her det er en hjemmeside, hvor man kan sidde og simulere sådan et geobord, som det hedder, og man kan sidde og trække elastikker herud på og ting og sager. Der er forskellige ting, man kan ikke lige vise jer bagefter, men lad os lige prøve at anvende PICS-formel på de her figurer. Hvis vi øh, hvis vi starter hernede med den blå hernede, der kan vi jo godt se, at øh, hvis vi bruger almindelig matematik på den med højde gange bredde, så er det jo 1, 2, 3, 4 gange 1, så den skulle jo gerne ende med at have et areal på 4. Og øh, PICS-formel den siger jo, at vi skal tælle, øh, hvad hedder de, de interne prikker, dem er der ikke nogen af, så skal vi tage halvdelen af øh, de øh, prikker der ligger på kanten og der er 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 og det halve det er 5 og så skal vi trække 1 fra det er 4 så areal af den blå øh, rektangel der det det er 4 hvis vi springer herop til den orange trekant heroppe, så kan vi jo godt se relativt hurtigt, at øh, da det er en retvinklet trekant, så kan vi sige, at det her det er grundlinjen, det her det er højden, så ved vi, at med den øh, almindelige formel for beregning af Ejels trekant, så er det jo højde gange grundlinjer divideret med 2, så det er 2 gange 2 divideret med 2, det er 2, så arealet af den her, det er 2. Og igen, der er ingen interne prikker, så vi skal have fat i dem, der er på kanten, og der er 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det skal vi det med 2, det er 3, og så skal vi trække en fra, det giver sjovt nok 2. Kommer vi herover til den her, der jo nærmest kan kaldes en trapez, jamen øh, hvis man skulle udregne arealer af den, så vil man jo normalt, når man hvad hedder det, udregner arealer af øh, hvad hedder det, polygoner, så vil man jo øh, sædvanligvis dele dem op i nogle nemmere figurer. Så hvis vi forestiller os, at vi delte den op i det kvadrat her, og så den her trekant hernede, og den her trekant her, der vil være, hvis jeg trækker en linje over her, den har jo samme areal, øh, som, jeg ved jeg kan da måske lige lægge en elastik ind her. Jeg lige se, om jeg kan gøre det. Sådan. Nu har jeg da delt den. Øh, den her trekant er samme slags som den her op, så den her har arealet 2, og den her op har så arealet 2 gange 2, det er 4, og 4 plus 2, det er 6. Så den skal, vi skal gerne ende med, at arealet bliver 6. Jeg sletter lige den der igen. I det her tilfælde er der interne prikker, og PIX-formen siger jo, at de antallet af de prikker inde i figuren, plus halvdelen af dem, der ligger på kanten, og så minus 1. Så 1, 2, plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det halve 10, det er 5. 2 plus 5, det er 7. Og fra trukket 1, det er 6. Så også her kunne PIX-formen klare øh, arealberegningen. Og på lignende vis kan vi jo så gøre med de andre her. Den her, den vil virkelig, den vil være lidt træls, at skulle sidde og dele op, men øh, så lad os da bare tage den med PIX formel. Vi har 1, 2, 3, 4 interne prikker, og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 prikker på kanten, så det er det halve af 6, det er 3 plus de 4 indre, det er 7, og så fra trukket 1, det er 6. Så den skulle gerne have alle 6, den her. Og hvis vi tager den sidste, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 prikker indeni. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 prikker eller gitterpunkter øh, på kanten, og det her det er 5, og det var, det var 8, der var inde i. Det er 13, så skal vi trække en fra. Så den her den vil have, den vil have arealet 12, og hvis vi lige vil op og viste sig selv om det, så kunne vi jo godt lige prøve at dele den op i hvad hedder det, øh, nogle lidt mere overskuelige figurer. Og se om ikke vi ender på 12 igen. Her har vi der et, et, et kvadrat her, der er 3 gange 3 enheder, det er 9. Så har vi en her, der er 3 på den ene led. En, en, en trekant, der har en grundlinje på 3 og en højde på 1. Det er så, øh, hvad hedder det, 3, og det skal vi have det halv af. Det er halvanden lagt til de 9, det er 10,5. Og herover har vi faktisk en retvinklet trekant af samme størrelse som den. Så det er her, halvanden til, ja, halvanden plus halvanden, det er 3 plus 9, det er 12. Så det passer ganske glimrende. Yes. Ja, så fik vi anvendt piksformel på lidt forskellige øh, geometriske figurer eller polygoner, som det jo egentlig hedder, altså mangekantede figurer. Og øh, den simulator, jeg har brugt, det er en online simulator, og øh, jeg skal nok lige smide et link i beskrivelsen til den her video, men øh, lad mig lige demonstrere lige kort for jer, hvordan I, I bruger den simulator. Det, øh, det kommer her. Når I kommer ind på simulatorens hjemmeside, så ser den sådan her ud, og øh, så har I forskellige muligheder hernede, uh, hernede for at ændre lidt på det. Trykker man her, så kan man for eksempel få et større geoboard, og trykker man her, så kan man få gitterlinjer ind, og trykker man her, så kan I faktisk få tal på herude, det gør det måske lidt nemmere at tælle, hvor langt der er imellem. Og øh, så er det jo bare muligt, så er der en masse andre faciliteter hernede, det, dem har jeg ikke afprøvet, fordi ja, det var bare det her, jeg vil bruge den til. Men så kan man jo så klikke og holde klik selvfølgelig på elastikken i, i, den farve, man gerne vil have, og sætte ind, placere på et af gitterpunkterne, og så kan man jo trække i den til, til man, hvad hedder det, får den øh, polygon, man, man, ønsker. det, det kan man faktisk godt få rimelig meget tid til at gå med det her. Det, det, er, det er altså forholdsvis sjovt, det her. Og øh, man kan da også øh, sætte flere elastikker. Øh, ja, elastikker. <laughs> det er virtuelle elastikker ind på et virtuelt sømbræt men øh, fred nu værd med det. Øh, så kan man jo sidde og ændre på det, som man har lyst til. Så. Det er, egentlig, det er egentlig bare det, jeg havde at sige til det. Jeg vil, jeg vil anbefale jer at prøve at, at lege lidt med det, og så kan I jo samtidig lige prøve øh, at anvende PIX-formel på de forskellige figurer, I så får frembragt. Nu ved I lidt om, hvordan PIX-formel den fungerer, så synes jeg da lige, det kunne være sjovt for jer at lige have muligheden for lige selv at sidde og prøve at se, om I kan finde arealet af en eller anden lidt vanskeligere polygon, eller dem vi har set på tidligere, så der kommer en her, og øh, I kan jo passende øh, bare pause videoen her, mens I øh, tæller prikker. Øhm, og vent lige med at pause videoen til jeg siger til, for jeg vil, jeg vil godt lide, øh, at I ikke pauser den, jeg står og ser lidt dum ud. Så jeg stiller lige mit øh, se ikke dum ud ansigt op, og så kan I pause videoen. Okay, jeg går ud fra, at I har haft pause videoen og har regnet ud, øh, hvor meget arealet det, øh, det, det, det skulle gerne have været blevet af den af figuren her, og øhm, ja, jeg tror bare lige, at øh, jeg skriver hernede i en label hernede hvad, hvad resultatet er så kan I jo øh, sammenligne med det Ja, det var hvad jeg havde valgt at medtage om Kicks formel, vi kan lige lade den stå her øhm, Jeg har lavet en video om det, fordi jeg synes at den her formel, den er ret underholdende den er ret fantastisk hvis I har lyst til at læse mere om PIX formel så lægger jeg lige et link til en hjemmeside, der uddyber det her i beskrivelsen til den her video. Den hjemmeside er så på engelsk, og der kan man også læse lidt mere om, hvad PIX formel vil kunne bruges til sådan lidt ud over bare simpel arealberegning af figurer indlagt i et koordinatsystem eller på et, på et gitter. Og øh, hvis I øh, selv kunne tænke at sidde og lege lidt med det her, så skal jeg nok lige, også i beskrivelsen af den her video, lægge et øh, link til den hjemmeside, hvor jeg havde det der GeoBoard Simulator, eller Sømbræt, som vi vist kalder det på dansk. Så, så kan I sidde og lege med det lidt selv. Hej hej!